at det gør det til noget pludselig helt fejl. Nice. Så kan han lære det. Ej. Det er meget. Nej, jeg tror jeg ikke. Skulle du have kontrolleret hans ben? Fra at åbne den der guard op, hvis jeg... Ja, selv tak. Vi ses. Godt nytår. Det der, det var 2 point. Plus 4, tror jeg faktisk. Nej. Jo, faktisk. Jo. Det var dårligt. Kig op, kig op. Albuen ind til kroppen fra, ind, tæt på der. Thank you.